Vores formål med undersøgelsen af at opvarme natrium, det er at undersøge ved hjælp af stopmængdesberegninger, hvilken af de 3 mulige reaktioner, der kan ske. Vores teori er, at natrium er ustabil, og den går i stykker ved opvarmningen, så der dannes en masse gasser, når den varmes op. Så derfor at man bruger natrium som hævemiddel ved bagning, fordi den udgiver gas og luftarter. Vores forsøg går ud på, at vi selvfølgelig lavet en beregning på, hvad der vil ske. Vi har som sagt fået de her, natrium. Lige her har vi fået 3 reaktioner skrevet ned her. Vi starter som sagt med, inden at fortælle mere om det, så fortæller vi, hvad vi har brugt til vores forsøg. Vi har brugt en dige, vi har brugt natrium, vi har brugt ild, gas og en træfod. Vi starter med at brænde digen for at fjerne bakterier, og så bagefter så vejer vi den. Så vi ser meget en vejer, og så putter vi natrium i, og så vejer vi den igen, og så vi kan trække vægten fra digen af, og så kan vi igen regne ud, hvor meget gram natrium der er, og der er 6,06 gram. Det vi så gør bagefter, det er, at vi sætter den over en træfod, og så med en pølsebrænder, og brænder det i 10 minutter. Efter opvarmning, som sagt, så kan vi se, hvor meget der er tilbage, hedder det. Indholdet, det var med din inden, og så efter den var 25, så man regner ud, at vi trækker så 25 for den oprindelige vægt, og så den vægt, vi har nu, og der er altså 2,22 gram mindre. Natrium er blevet en mindre grå masse, og vi har så her lavet nogle skemaer, som skulle vise vores beregning af reaktionerne. Og den ene beregning her, så får vi det natriumoxid. Og det der sker her, det er, at H2'en, altså vandet, og CO2'en fordamper, så der kun er det natriumoxid tilbage. Det vi kan regne ud med, det er, at vi har massen her, det er 6,06 gram. Så kan vi finde molarmassen, det vil sige at tage en natrium, hvor meget var den? Den vejer 22,990, og hydrogen vejer 1,0095, og der har man taget dem alle sammen. Vi skal så huske, hvis der for eksempel står oxygen 3, så skal man huske at tage dens vægt 3 gange, så man får en masse her, det er 84,01 gram mol. Og når man så skal finde ud af stofmængden, så tager man simpelthen og dividerer lille m med store m, for man kan få et n. Og det vi så gjort her, så får vi 0,072 mol massen. Hvis vi kører op her igen, så kan vi se vores lille hjælper her, hvordan man skal regne ud. Når man så har fundet molmassen, så skal man regne molmassen ud her længere nede. Fordi her har vi nemlig ikke vægten. Det er noget, vi har regnet os frem til. Så skal vi bruge vores molmasse, og det med at finde ud af med forholdet heroppe, hvordan de går med hinanden. Der er så dobbelt op af den her natrium her, fordi at det skal hænge sammen. Så har vi taget vores molmasse divideret med 2. Og så har vi fundet ud af molarmassen heroppe, og så har vi simpelthen taget n gange med m for at finde lille m. Og det har vi som sagt også gjort herovre. Jeg har fundet massen for forskellige. Vi har gjort det samme hernede og fundet, og den her gang der var forholdet 1 hele vejen hen, så der skulle vi ikke dividere molmassen med noget. Der har vi så skulle hernede igen også. Det der sker som sagt, de 3 mulige reaktioner ved opvarmning, det er at CO2, O2 og H2 fordamper, og massen bliver mindre. Det bliver en mindre grå fast masse. Og det er tilbage i digen efter opvarmning. Det er simpelthen som sagt den der grå masse der, det er nemlig natrium. Og de 3 relevante produkter, der dannes efter at
O2 eller O2 eller protoner er fordampet til forskellige reaktioner der, så har vi natriumoxid og natriumhydroxid og salt. Natrium er en ion, og den kan bestå af både simple og sammensatte ioner. For eksempel natrium vil gerne have 8 yderste skal, den har 2 og 8 og 1 i forskellige skaller. Så den afgiver sin ene elektron i yderste skal, så den har kun 2 skaller tilbage med 8 yderste, så den bliver en plusion, fordi den afgiver. Og jeg kan også fortælle, at hydroxid også har en yderste skal, den afgiver den også, så det er også en plusion. Og CO2, som for eksempel den her, den har som sagt også den er minusion, fordi den optager flere elektroner. Og så for at det skal kunne hænge sammen, så har den 2 minuselektroner. For ellers så kan ionbinding ikke hænge sammen. Det vi lærte ved forsøget, det er, hvordan natrium reagerer ved varme.